Hej, velkommen til den her video. Har du startet den? Ja. Har du også husket at putte mikrofon på? Ja. Okay, fint. Altså, I kan skrive ned i kommentaren, hvis I ikke kan høre mig. Jeg kan godt lave videoen om. Vi tjekker lige om... Jeps, der er mikrofon, så beklager lige på det. Okay, så nu sidder vi inde i et spil. Og Louis spiller sammen med sin kameramand, som også er mig. Ja. Og I kan adde os som ven. I kan også join min klub. Den hedder Limey, hvis I skulle være i tvivl. I kan altid joine. I kan gøre alt. Ja, I kan join vores klub. Hvis I nu spiller Brain. Altså, og hvis I nu spiller Brawl Stars, så kan I downloade det helt gratis. Ja. Jeg skal hoppe ind i game. Ja, lad os hoppe ind i game. Så vi må vel bare... så har vi vel bare vundet det her game. Ja. Og YouTube, bare lige husk at like og subscribe. For flere fede videoer fra Louis Gaming. Derfor kan jeg vel stadig godt sige fra Louis af. Ja. Altså, jeg mener, jeg vil ikke helt idiot, bare fordi jeg er din kamera, men... Jeg tror, ham her Drum, han er lidt irriteret over mig. Den går ondt. Hvad for en? Den her? Ej, den gør. Jeg lige nakkede den. Jeg synes, den skadede lidt før. Oh my god, er der en krave med i spillet? Ja, jeg er selv en krave også. Jeg spiller med kravspillet. Nej, du spiller med Bo. Ja. Der er det. Altså, I må virkelig beklage, hvis I synes, at der lyder rigtig meget som vind. Det er så fordi, vi filmer lidt udenfor lige nu. Fordi jeg tror ikke, at mine forældre vil sige, at vi må filme YouTube-videoer hjemme hos mig også. Ja, enig. Kom så. Ja! Sådan, kameramand. Jeg hedder Emil. Ja. Bare så jeg er klar over det. Min kameramand hedder så Emil. Hvis I var i tvivl. Ej, okay. Ny, eller hvordan man nu tænker det. Vi tabte det her game. Det går nok. Vi fik bare 2. Det var ikke helt så fedt. Og jeg forresten, inde i Brawl Stars, I kan tage en masse, der er en masse fede quests, I kan tage. Og herinde i shop. Og inde i shoppen, I får en gratis ting hver dag. Ja, vi har claimet det. Og I kan købe skins. Og ja, og den her video, den er faktisk ikke en reklame for Brawl Stars, men Brawl Stars, hvis I ser den her video om reklame for Brawl Stars. Ja. Og husk at skrive en kommentar, hvis I vil lade være med at have Louis til at være med i de her videoer. Det skal jeg ikke skrive. Men måske skriv, hvis I sådan... der kan lide vores videoer. Ja, eller hvis I synes, at vi skal spille noget Roblox eller et eller andet. Ja. Bare skriv noget i kommentarfeltet. Altså. Lad os hoppe ind i game. Ja, og I kan også skrive, hvad vi... Jeg skal lige vælge en ny karakter. Ligesom jeg har ret mange karakterer. Jeg kan bedst lide den her. Ja, den er også så cute. Og skader. Min yndlings er El Primo, hvis I ikke kunne gætte det. Altså, ja. Bare lige så I ved det. Han har fået den op i tier 16, ikke? Ja, jeg er lige der omkring, tror jeg. Og så er YouTube ukrainer. Vi skal beskytte hende. Så er YouTube min skærm vise lige noget i 2 sekunder. Jeg må også godt skrive, hvis I gerne vil have, at der skal, for eksempel, at de her videoer, de skal blive redigeret. Så Louis kan downloade en app, hvor man redigerer på.
Lige nu filmer jeg bare. Ja, lige nu filmer han bare så, altså. Og jeg er ret så god til at redigere videoer, så... Fordi så kan vi nemlig også putte noget musik ind, eller et eller andet. Det kan vi altid. Ja. Næste gang skal vi... I kan lige skrive ned i kommentarerne, om vi skal sætte musik på næste gang. Børsters musik på. Altså, jeg mener, I vil ikke kunne høre, hvad vi siger så godt. Vi skruer bare ned på musikken. Der var så slim. Så har jeg den. Det er ret fedt. Vi tager bolden. Åh nej, jeg dør. Wow. Vi skal ikke tabe det her. Jeg sætter i sådan en her. Hold op med det der. Jeg har bolden. Jeg dokumenterer. Jeg har bolden. Og jeg scorer. Sådan, Emil. Du scorede. Ja, der kan man bare se kameraer, men de er faktisk brugbare til noget. Nej. Ej, toxic. Hvad er der galt med dig? Nej, det her spil, det var faktisk ikke særlig sjovt. Enig. Same. Hvis siger børn og ikke ved, hvad same betyder, det betyder... Det betyder det samme. Altså, at han mener det samme. Vi vil gerne sige farvel til den her video. Farvel! Farvel!